Velkommen til den her YouTube-video. Jeg kaster mig simpelthen ud i at begynde at lave nogle YouTube-videoer. Jeg har jo prøvet at gøre det før, dengang Adam og jeg boede i USA, men jeg havde simpelthen ikke nosserne til at blive ved med at gøre det. Og jeg er 3 år ældre, og jeg tænker ikke så meget over, hvad andre tænker længere. Nu giver jeg det sgu et skud, og så må vi se, om der er nogen af jer, der gider at følge med. Jeg vil dele lidt mere ud af vores liv, også nu her efter, at jeg er blevet mor. Så tænker jeg, at jeg skal have jer med på en lille træningsrejse. Nu har jeg jo været gravid i 9 måneder, og nu har jeg gået hjemme med Esther i snart 7 uger. Og jeg glæder mig så sindssygt meget til, at jeg kan træne igen. Ej, det bliver så fedt. Og det tænker jeg at lave en lille serie omkring, hvordan vi kommer tilbage i form. Og jeg har sat mig et mål om, at jeg skal kunne dødeløfte 3 gange 100 kilo inden næste sommer. Og så skal jeg have bygget mig en bagdel. Nogle spændende sager i vores liv pt. Og vi er faktisk lidt sådan et sted, hvor vi ikke helt lige ved, hvor vi bor om 3 måneder. Adam, han er blevet opsagt på sit arbejde. Novo, det fyrede lige 5.000 mennesker, og der var Adam desværre lige en af dem. Men i stedet for at hænge sig i det og være træt af det og ked af det, så ser vi det som en oplagt mulighed til, at vi skal på nye eventyr. Og den del, lad jeg lige tease for lidt endnu, så skal jeg nok snart dele, hvad det er, vi har i tankerne, og så vil jeg tage jer med på hele den rejse herinde. Så jeg tænker, at vi laver en rigtig vlog of the day. Man kunne også bare sige det på dansk. Det er altid så meget bedre, når det bliver lidt international. Og det er det bare ikke. Husk, like, subscribe, alt det, der man nu siger her på YouTube, og følg med i mit liv. Ja, okay. Det virker så self-centered, om du ser engelsk. Det virker så selvcentreret, det her. Men det er jo også det er. Handler jo om mig. Og nu kommer Adam! What up? Skal du lige hurtigt være med i min første YouTube-video? Ja. Du skal nok lidt ned, nu kan man jo ikke se dig. Ja, godt. Er der noget at sige? Ikke så meget. Det bliver fedt. Ja. Godt. Hun laver lidt nogle fake, hvor hun lige siger, og så lægger hun sig til at sove igen. Hvad er klokken nu? Godt over 10. Det tror jeg ikke. Jeg skal ikke fucking de der streger der. Jeg skal lige tælle dem. Nu er ikke så at tælle på. De der fucking streger. Altså. Du sidder og tæller dem. Nej, men jeg skal bare lige se, om det var 10 eller 12 eller. Okay. Men så tænker jeg, at det passer med, at vi går en tur. Jeg trækker følgerne ikke. Det lader vi ikke til. Hvor er det? Du er med. Tænk det. Det er min typiske morgenmad. Every day. 5 æg. Jeg plejer faktisk ikke at få rugbrød. Det er lige tilføjet, fordi jeg nu ikke længere bliver mæt af de der 5 æg. Det har jeg spist. Hvor længe har jeg spist det nu? 167 dage. Hvad? Jeg ved ikke, altså. Jeg tror, det bliver talt på det. Det er næsten hele Esters eller næsten hele din løb med Esther. Jamen, ja, jeg tror måske først jeg startede på det, da jeg var 5 måneder gravid. I hvert fald et halvt år. Ja. Kan recommend. Det er lidt dyrt i æg, men ja. Tak for ægget. Du har fået 608 følgere på TikTok. Nu skal vi, jeg har lyst til at sige Herlev hele tiden, det skal vi ikke. Vi skal til Gentofte Hospital, hedder det ikke det? Ja, det er der, vi skal. Ja, så nu er vi på vej, og vi har taget bussen, så vi er der lidt før. Vi tager den endnu. Nej, men vi tager den, så vi er der lidt før. Og det plejer ellers ikke at ligne mig. Det er jo mit nye jeg som mor, det er at komme til tiden. Ja. Så hellere være der lidt før, end lidt for sent. Jeg ved ikke, hvad du skal. You never know.
hun er sulten. Kan du det der creme på den sådan set? Ja. Jeg vil gerne spørge på, at du skal ind i sådan en scanner. Ja. Så har vi fået scannet Esther. Det så tip-top ud, og det tog 3 minutter. Så nu er vi på vej hjem igen. Og det kan være, at vi lige skal ud og have en kaffe eller en anden lækker. Jamen, det er godt med. Ja, er det på strand? Ja. Ellers pæn. Back off, bitch. Back off. Hej. Hej. Lige før så ruller hun også rundt. Oj. Ruller hun? Ruller hun? Sådan lidt, tror jeg. The hell, Schat? Du er 7 uger, du vil da rulle nu. I understand. You get titty now. I love you, Schat. Oh, waters. What about no? Han lavede ny. Nu har vi bare ligget på sofaen, siden vi kom hjem fra at have fået en lille kop kaffe. Og det er også meget everyday her om eftermiddagen, fordi at så skal man altså lige indhente noget søvn. Og min slikknold, den er altså rød ud. Kender du det der med, når du har haft dit hår oppe i mange dage, og så det gør sådan helt ondt nede i hårrødderne, fordi det så samtidig også er lidt fedtet. Det gør det bare rigtig meget lige i det her område. Samtidig overgår jeg stadigvæk ikke rigtig at vaske det. Men det tror jeg skal i morgen. Jeg tror, det bliver en ting i morgen, at jeg vasker det her hår. For jeg har ikke vasket det siden jeg var til frisør. Hvornår var jeg til frisør? Det er virkelig længe siden. Ej, det kan ikke passe. Det var den 29. I dag er det den 10. Har jeg ikke vasket det 11 dage? What? Jamen, mit hår, det er blevet så mærkeligt. I kid you not. 2 år siden måske. Der kunne jeg vaske mit hår. Om aftenen var det så fedtet. Altså, at man var nødt til at vaske det igen. Ej, men det er heller ikke 2 år siden. Det er nok ved at være noget tid siden, faktisk, at jeg har haft den type hår. Ellers er det bare, fordi jeg er blevet rigtig gode venner med tørshampoo. Jeg synes bare ikke, at jeg har brugt så meget tørshampoo her på det sidste. Måske noget med ens hår, når man har været gravid, eller hvad? Altså, det er jo fedtet lige nu, men det her, det er nothing. Altså, det plejede at være sådan, at det så vådt ud. Altså, det lignede, at jeg havde været i bad. Ej, men det kunne ikke passe. 11 dage uden at vaske mit hår. Også lidt disgusting, faktisk. Nå. Jeg må lige vaske det i morgen. Det tror jeg simpelthen bliver afrundingen på den her YouTube. Crazy, at jeg nu er i gang med at lave YouTube igen. Jeg er lidt spændt på det. Det må jeg godt nok indrømme. Om det overhovedet er noget, du synes er fedt at se. Din ærlige mening omkring den her YouTube. Hvad synes du? Skriv det lige ned i kommentaren, fordi jeg har brug for noget feedback. Jeg kan gøre bedre, hvad fungerer. Men ja, stay tuned. Jeg tror, min næste video, det bliver en træningsvideo. Min første træningsvideo. Jeg gik nemlig i gang med at filme i går, hvor jeg var til træning. Og mine baller og mine lår i dag. Jamen, det gør så ondt. Det gør så ondt. Men det er på den gode måde. Jeg er så glad for at have den smerte igen. Godt. Adios. Vi ses i næste video.